Hvad er det for en brugs, vi har i Vester Hæsinge? Jamen det er jo en fantastisk dejlig lokalbrugs her, som har et rigtig godt udvalg til folk i Vester Hæsinge og i de omliggende landsbyer her. Vi vil gerne, og det er vi for rigtig mange, det foretrukne indkøbssted i forhold til dagligvareforretning. Så det er en fornuftig brugs, som er under udvikling og fremgang. Ja. Ole, hvad satser sådan en brugs som brugsen i Vester Hæsinge så på af varer og produkter? Ja, vi skal have et godt fornuftigt udvalg af varer, dagligvarer og så videre til fornuftige priser, og det er det vi har. Og så satser vi meget på lokale produkter også. Vi har masser af kunder, der kommer her og handler heldigvis fra nær og fjern. Og så har vi lokale producenter, som laver kød og ost og frugt og grønt. Og dem har vi her i butikken også, så man kun kan køre et sted eller skal køre et sted. Og så har man de gode råvarer og de gode produkter også. Hvordan ser fremtiden ud for brugsen i Vester Hæsinge? Jamen, vi synes, den ser lys ud. Solen skinner i dag, og vi har nogle planer. Vi bygger en ny brugs inden for de næste 3-4 år. Helt ny bygning, helt ny moderne bygning. Og også sådan, så vi kan opgradere for brugsens look classic, som vi har nu, og komme med ind i varmen i forhold til at have en ny moderne brugs med ny smart indretning og et nyt moderne koncept. Så det er lyse fremtidsudsigter, som vi ser det her. Spørg dig om noget? Ja. Kan du nævne en vare, som du tror, brugsen ikke har? Altså, jeg tror ikke, som lokalbrugs har økologisk skyr. Økologisk? Skyr. Skyr? Ja. Skyr? Øko? Øko? Ja, det står lige herovre. Ej, fantastisk. Kan du nævne en vare, som du tror, brugsen ikke har? En Roquefort fra Belgien. Er det en øl? Det er en rigtig, rigtig god øl. Nå. Jeg kigger lige i vores varekatalog her. Midtfyns Roquefort. Nej, Den står herovre bagved. Jamen, mange tak. Ja, Koldrød laks på Forborg. koldrød laks. Det ligger lige derovre. Kan du nævne en vare, du tror, at brugsen ikke har? Blåbær. Hindbær, jordbær, solbær, blåbær, økologiske blåbær. Det er så fint. De står lige dernede. Så tager I Ja. simpelthen.